tvillinger til privatelever igen. Du skal huske hunden! Husk hunden! Charlie skal løbe. Sådan, ja. Godt, Fiona. Så var det gennem tunnelen, det kan han godt Ja, lide. sådan. Hans egen tunnel, ikke? Tiki, hun gør det rigtig fint, men hun er meget fokuseret på, jeg vil sige, næsten den mindste. Og hun løber ikke i forvejen, for hun løber ikke væk fra det, der er meget typisk, man skal arbejde med til at starte med. Sådan der. Flot. Det er så skægt, når folk de ikke ser, at hun springer. Den sprang den ikke. Er vi enige om det, Claus? Ja, den sprang ikke. Og så slalom. Ja, det er godt det. Godt det. Der blev fangen sat op. Flot, Lene. Kom så, giv den gas, ja. Sådan. Op igen, Fiona. Slog du dig? Skal vi lege? Okay, det er sympati. Ja. Sådan, ja. Der var en. Sådan. Altså, vi går ud til landet. Sådan. Sådan der. Nu går det da bedre end før. Ja, det er godt. Nu begynder han også at ville pjat med hende. Vi kører ikke. På den måde kan vi godt lære. Men jeg kæmper med hans opmærksomhed. Så bliver den rød, så tager der noget. Godt. Og sluk. Nu skal jeg over og se, hvordan du finder det. Så nu skal Ole lige lidt taktik, inden han satte hunden i gang. Han kommer og sige igen. Det var flot, Lars Ole. Ja. Nu kommer der bare en... Det er sådan der, vi alle sammen skal gøre, ikke? Prøv at se. Hun kommer rigtig snigende. I skulle tage, hvad hedder det, Stine? I skulle tage og stille op i en sprintkonkurrence med hende. Det kunne altså være sjovt. Flot. Ja. Sådan. Hun indhenter sgu da alt det. Nej, ja, den er simpelthen, det skal jeg holde med lærer. Vi må altså bare have det. Nu er tørst. Nu skal vi pisse.